I Klasselotteriet hælder vi hver måned alle lodder i en skål. Og hvis dit lod bliver trukket, har du vundet. Og du har gode chancer, for vi trækker over 40.000 vindere hver gang. Faktisk kan du selv bestemme din vinderchance. Jo flere lodder du har, jo større er chancen for, at vi trækker et af dine. Når månedens vinder er trukket, hælder vi dem tilbage i skålen. Og så er vi klar til næste trækning. Vi spiller sammen i hele Danmarks millionlotteri. Spil med nu på klasselotteriet.dk.